Det synes jeg også. Ja. Det er også fordi, vi kan holde den så længe deroppe. Ja. Og så de her restraints der, det føles som om, du sidder i et bur. Ja. Jamen, det er rent nok, det er den mest nervepirrende. Men det er også et af de fede. Jeg foretrækker stadig hjertekig mange gange. Ja, det gør jeg også. Fordi hjertekig har mere kørende for, så er den bare drukket. Ja, jeg er heller ikke i tvivl længere. Ja. Ej, jeg havde virkelig ikke regnet med, at jeg måtte filme på den her. Det er fedt, det oh my god. Den er lidt mere floaty end interviews. Skal jeg komme i gang? Ja. Skal jeg bare lige i gang? Kunne jeg lige forestille jer, hvis jeg også måtte have filmet på Vertigo? Føler, det er lidt den samme ballpark. Ja. Nu kommer det, tror jeg. Force. Hold your horses. Ja, det går vi nu. Nej. Wow! Wow! Oh my god! No! Flor, hvordan har du det? Ja. Super. Har du slemt? Ej, men det er det lidt. Ja. Nu kom det faktisk. Det er, når den bremser, så gør det ekstra slemt. Altså, måske er det meget, der men jeg synes umiddelbart, at den er mere intens, end siger. Nej, det synes jeg ikke, den er. For positivt? Nej, overhovedet ikke. Seriøst? Nej, slet ikke. Jeg synes, at siger er mere forsvaret, uden tvivl. Der er mere smæk på nede på den i siger. Ja, det er der. Det husker jeg. Og det kan jeg sige, fordi jeg var oppe i siger i torsdag. Ja. Nå, altså, du var deroppe til, ja. Så du har den bedste sammenligning, Henrik. Ja. Og så synes jeg, at den hakker mere i det, den her. Det gør den også. Den laver også nogle lyde.